Nej, vi skal hverken boykotte OL eller demonstrere mod OL, fordi de allerfleste kinesere vil betragte det som en national og personlig fornærmelse, og det vil ikke hjælpe noget levende menneske inde i Kina, som vi gerne vil hjælpe mod undertrykkelse. Og hvis man er i tvivl, så lyt til, hvad Dalai Lama, en mand, som jo kender kineserne på den hårde måde, hvad han siger. Han siger, at vi skal møde op og tage snakken med dem, også i anledning af de olympiske lege. Der er også, hvis man skal boykotte, er der to helt grundlæggende ting, der skal til. Den ene er en enig befolkning inde i landet, og den er ikke til stede. Kineserne synes alt overvejende bestemt ikke, at man skal boykotte OL. De vil tage det som en personlig fornærmelse. Den anden er, at det kræver en enig omverdenen, og det er i hvert fald heller ikke til stede, fordi det kan godt være, at der er nogen stater og nogen folk, der siger, de skulle skamme sig, vi bør boykotte. Men samlet, der er ikke tale om samlet enighed, for eksempel erhvervsliv og handelsministerier, de vil i hvert fald ikke boykotte, fordi alle går og drømmer om, den dag kineserne får råd til at købe en af hver, om det så er en øl eller snørbånd eller nefalygter, så vil folk rigtig, rigtig gerne sælge til Kina. Så derfor så er det ikke, det er slet ikke realistisk med en boykot, fordi tingene er ikke til stede.